En ny udstilling om forskning og forskerliv åbner på Steno-museet den 8. oktober. Samme dag som Nobelpristager Jens Christian Skov ville have fyldt 100 år. Jens Christian Skov modtog i 1997 Nobelprisen i kemi for forskning, han udførte på Aarhus Universitet. Jens Christian Skov var vestjyde, født i Lemvig og blev uddannet som læge i København. Vejen til Aarhus gik omkring Hjørring sygehus, hvor han mødte sin senere hustru Ellen Margrethe Skov. Et vigtigt ophold i USA i 1953 åbnede verden i forhold til Skovs forskningsfelt, og hans arbejde mundede i 1957 ud i den artikel, der år senere udløste Nobelprisen. Skov fandt i nerveceller fra krabber et mystisk enzym, der bringer elektrisk ladede ioner ind og ud af cellemembranen, og fik deraf navnet natrium-kaliumpumpen. Opdagelsen viste en helt grundlæggende funktion for livets beståen. Udstillingens overordnede fokus er, hvad er det, der driver en forsker, og hvorfor bruger man sit liv på at finde ud af, hvordan celler fungerer. En udstilling, hvor lidenskab og videnskab bliver sat under lup.